velkommen til Isens superhus. Superhuset, som vi kalder det her i Taastrup. Dels fordi, at alt der bare superb i forhold til, hvad vi boede i før. Velkommen til. Jeg havde jo egentlig planlagt at give en rundtur i ghettoen ude på Amager. Men når man tænker på alt det lort, jeg har set om øen, så gad jeg sgu ikke det. Vi fandt på noget andet, så lad os skride til her. Vi står nu i entréen, hvor vi starter. Og bag mig, der kan I se garderoben, eller døren ind til garderoben, hvor jeg har fået mulighed for at kunne hænge alle mine t-shirts op på bøjler. Og lad mig sige en gang, efter at have set Rick Horn på MTV Cribs, så foretrækker jeg det. Er der sygt, det er vildt, mand. Jeg har altid fundet det, jeg vil have. Jeg vil altid kunne udpege og kunne ophænge og have fri tilgang til alle t-shirts. Det er funky, mand. Det kan være, det virker nørdet, men det er bare funky. Her inden vi går videre, vil jeg godt lige fremvise vores russiske smiley-tæppe. Der er blevet håndvævet i Leningrad, og de fik jo patentet kort efter den kolde krig. Jeg synes lige, vi skal nyde et godt omgang russisk håndværk. Fra 9 til 5, fra 9 til 5. Man slider sine lemmer, glemmer helt sig selv. Dag ud, dag ind, stemler ud, stemler ind. Hvorfor er man her? Jeg forbinder med samme sind. Siger en til en drag, mens en til ego siger fuck. Nu er det nok, nu er det slut. Nu må det stoppe. Så man overvejer konsekvensen, når man skal ind og sige sin chef imod. Så kom vi til børneværelset. Her bor Vigga og Alexander, det vil sige Vigga bor og Alexander er på vej til at flytte sine ting herind. Vi skal have lavet lidt om på værelserne på et tidspunkt, det sker. Men ja, det er herinde, de får lov til at larme og gøre, hvad de har lyst til, mere eller mindre. Så vi andre får fred. Som I kan se, så har knægtene mange film. Men der er simpelthen bare gået samler i den. Og jeg må indrømme en ting, når nu jeg samler til mig selv, så kan jeg lige skal samle til dem, så han mangler ikke noget. Så synes jeg ikke, vi skal komme udenom, at han rent faktisk har fået en PC'en herind, så han kan sidde og lave musik. Der er langt mellem snapsene, men han har i hvert fald lidt grundlæggende ting liggende herinde. Og han kan faktisk godt lide at bruge den, når han ikke bruger sit kontrolhjørne herovre med alle sine Scooby-Doo-spil og alt det der. Det fungerer nok. Skal ind og sige sin chef imod. Herr Jensen. Man kan jo få sparket, det kan jo ske. Hvad gør man så ved afdragene på sin store farve-tv? Livet ved og det rene skam og skændse. Som I sikkert har gættet, så bliver der brugt en del tid i badekarret. En hel del faktisk. Hold da helt fest. Vi er gået fra at have en bruser på Frederiksberg til at have badekarret. Og jeg må indrømme. Tænk lige på, når børnene skal have bad, ikke også? Så kan de sidde, altså det vil sige, Vigga kan i hvert fald sidde herude selv og chille med alt til legetøj her. Så top dog på det badekar der. Nu tænker I sikkert, hold da op, en kabys. Det ligner. Det er sådan en lille skibstoilet. Og jeg vil give jer ret, for det er fandme nøjagtigt det samme, jeg tænker. Men ved du hvad? Det er fandme cozy. Og så har jeg fået at vide, at det bliver renoveret til næste år, så vi får god stil og fliser på toilettet. Ja. Bag mig er døren til soveværelset. Men der skal vi ikke ind. Jeg vil hellere lade jeres fantasi forestille jer de værste ting, der overhovedet er derinde. Desuden ser chefen ud, som om han kunne begå et mord. Man tror, en eller anden har lagt en lort på hans bord. Så man trækker sig tilbage lige så stille som man kan. Tilbage til sin hule og til gule gamle skraldespand. Den er fyldt med opstigningsblank.
skal vel ikke komme udenom, at vi er kommet til stuen. Og stuen er bare så fucking lang, og jeg nyder det. Før der havde vi godt nok igen en du ved, forholdsvis stor stue, men den var bare arrangeret på en underlig måde. Det fungerede slet ikke. Så nu har vi både plads til spisebordet, du ved, sofarækken, og alle vores fucking møbler. Hvor lad jeg tjekke mad her. Skal I se Fanatiker-samlingen. Det er så wicked, man. Film. Og helt andet film. Både kæresten er filmfanatikere, så samler vi bare som en sindssyg. Det er bare generelt for alt, hvad vi har. Og så elsker jeg lige, at vi lige fik plads til spisebord også. Så vi kan få samlet alt det, som I sikkert bemærker. Der er en masse legetøj i huset. Der er også drengens karet. Og det skal der sgu være plads til. Så vil jeg godt tilføje her i stuen. Noget af det nyeste, det er mig, der lige har lavet det ene skab om til et konsolskab. Og som I kan se, så er der i hvert fald nok at tage fat på. I kan se, der mangler godt nok lige SNES'en. Den er på vej med posten. Den har vi lige fået til en billig pris. Og så skal Xboxen, den skal stå hernede, når den kommer på plads. Og så spiller vi. Jeg tror, altså det er ikke så meget mig, der har fået ideen, men du ved, jeg følger jo bare trop, på Pilfinger havde jo sin reol med alle sine konsoller, men det var jo kun Nintendo-konsoller. Jeg blander det. Og så skal der spilles. Jo, tak. Nå, efter den tur, så synes jeg, vi skal fortsætte ud i køkkenet. Altså, der er jo ryddet op i hele hytten, bare for jeres skyld, ikke? Så lad os komme ud i køkkenet med det once. Fuck til sin sjæl. Fuck til sin sjæl. Fuck af til sin sjæl. Det sagde. Chefen overalt. Som I sikkert har bemærket, så har øjnene flakket frem og tilbage mange gange i løbet, men ja, det er jo fordi jeg skal holde øje med den lille klokken tidligere om morgenen, og vi drenge, vi er stået tallet op. Jeg er ikke så frivilligt, men jeg har jo råd for det, og det er kaffe. Hvis ikke jeg havde kaffe, så ved jeg sgu ikke, hvad jeg skulle stille op. Det ved jeg sgu ikke. Og som I sikkert har bemærket, så jeg har ryddet op. Men der har jeg også sådan lidt skønhedsfejlhister her. Og jeg kan sgu ikke komme udenom det, du. Jeg er ikke stuepige for helvede. Jeg er rapper. Jeg er også. Skal vi lige kigge på fars yndlingskaffehjørne? Wicked, man. Total wicked. Og bemærk måske lige kaffen. Jeg er nede med Peter Larsen. Den smager wicked, man. Det må få kaffe til far. Kæft, har det god kaffe, mand. Det skider jeg på. Nå, skal vi fortsætte med køkkenet? Vi skal jo have en tur i køleskabet. Det skal vi jo næsten. Det er vi jo næsten ikke kommet udenom. Er der spørgsmål? Der er mælk, yoghurt, drikkevarer, salater. Der er lidt for gårdagens grill. Ja, drikkevarer. Vi drikker meget. Rigtig meget. Fucking meget. Og det er der sgu ikke en skid at sige til. Er der andet i i køkkenet? Fuck det. Lad os skride på terrassen. Det er irriterende, han er så dominerende og fuldstændig over en og altid konstaterende. Laver for lidt, og man driver den af. Og man ønsker sin fod plantet hårdt i hans bag. Det er helt umuligt med lidt fil og lidt hyggesnakken. For chefen er der. Så er vi på terrassen. Jeg tænkte, at vi kunne starte terrasseturen herinde i Viggis legehus. Fordi man må jo lige sige, far skal lige være stolt af, at
Jeg har sgu selv bygget det. og det er sgu ikke... Det er sgu ikke småting, du. Det er fandme det bare om. Det er det sgu. Det er godt nok kun 4-5-6 plader sat sammen med skruer. Men når man tænker på, at de her, de ikke ligefrem er håndværkerhænder, så er det sgu temmelig godt gået. Hvis vi lige skuer ud over, så dernede i baggrunden, der er der udsigt til Yarden. Og jeg vil sige, at jeg har mange grafvenner, der misunder mig, at man lige kan gå derned. Lige tage over hegnet. Lige undgå en enkelt vagthund. I kid you. Og så kan man faktisk stå der hele natten og male på tog. Lige så tosset man har lyst til. Men det er jo ikke det, DVD'en handler om, vel? Ja, så er vi på terrassen. I den anden ende pavillonen. Jeg har banket pavillon på terrassen i stedet for at sætte halvtag op, eller whatever. Jeg synes, at pavillon, det er sådan dejligt havekoloniagtigt. Og hvis man tænker på, at jeg har boet ufattelig lang tid i en etværelses ungbogsværelse på Amager, så synes jeg selv, at det her, det er det shit. Altså, no offense, jeg har plantekasser. Ikke også? Jeg har plads til at have et legehus på terrassen, så jeg er godt tilfreds, det er jeg sgu. Jeg kommer så tit til at tænke på Pilfinger i den situation. Med at han er nok den mest succesfulde lollik, jeg kender. Der er kommet fra at bo i sin mors meget smukke hus og vokse op med sin Atari, til at rent faktisk have et havekolonishus et sted i Ballerup sammen med sin søde kæreste og børn, og stadigvæk have et stort studie inde i byen. Det er fandme opskriften på succes. Like it or not. Nå, hvis vi lige skal slutte af med noget, så lad mig da lige vise jer en ting. Ja, nu tænker I sikkert, ja, vi har set en sød dreng. Det var sgu ikke dreng, jeg vil vise. Han vil jeg også vise, men jeg har aldrig før ejet et sted, hvor jeg kunne have en grill. Så jeg har dobbelt op den her gang og købt 2. Du ved, der er forskel på, hvilket kød man skal lave, ikke? Så jeg har altid boet et eller andet sted, enten med en rigtig, rigtig ussel altan, eller også et eller andet sted, hvor jeg absolut ikke kunne have noget, der minder om en grill. Så noget af grill. Jeg er proud. Mighty proud. Stop. Det er lige snart, vi snakker grill, så er jeg simpelthen ikke til at stoppe. En gang kødmand, altid kødmand. Nej. Lad os i stedet for at stoppe på den rigtige måde. Den rigtig gode måde. I mit yndlingshjørne. Så jeg stopper her. Og I har set mine biler. I har set mine værelser. I har set mit hummer, min terrasse. Mine passioner. I har set et af børnene. En af børnene hedder det. Så get the fuck out. Og vi ses et eller andet sted derude af. Kan I have det?